Mika, Ja? jeg har tænkt på noget. Hvad? Hvorfor er der aldrig nogen, der har lavet en sang om Legoland? Ej, det er Tobias og jeg allerede. Hvad? Chef og Mika her, I ved godt, hvem I er. Legoland kalder på os. Vi skal ud og kigge på klodser og have en lille slusher. Legoland er rimelig boss. Okay, forlystelser i massevis. Jeg slog en lille fis. Ninjago er ret så fed. Ninjago. Slap af, bro. Mika her, jeg har været her før. Skrev en sang, der var en smule skør. Kender parken som min egen lomme. Hvis du fandt af Legoland, skal du bare komme. Har du en drøm, der venter, så tag dine venner med. Det er Legoland, der kalder afsted. Det var faktisk meget fedt, Jasmin. Ja, ikke?